Kæft, mand. Ja, kæft, mand. Du gjorde sådan her. Nej, det er fordi det er... Nej, jeg tror det er rigtigt. Det der, det er mikro 2. Det er mikro 2, ja. Det er banen, ja. Så der. Jeg er færdig til. Hvad laver han? Skal der stå op? Jeg skal nok være der. Derfor er jeg her. Jeg står ikke bare for at kigge. Må vi gerne køre til den der? Ja, det tror jeg godt, I må. Mikro 2 kører der på banen nu. Kommer mini. Ja, det må I gerne. Jo, I skal starte på... Vi starter på banen. Vi starter på banen. Så kommer nogen på rytme her, og så skal vi på... Ja, så trompet på banen. Nej, trompet på banen. Nej, trompet på rytme. Yes. Okay. Skal vi starte på? Banen. Jo. Ja, det er også lidt. Det er derfor, jeg lige... Det skal lige have lidt. Det der. Og det kan sige.